Ram bassinet. Det er Kasper, og Kasper har lige kastet 40 meter ned i et lille bitte badebassin. Kasper, du er quarterback i amerikansk fodbold. Kan du lige prøve at forklare, hvad er en quarterback? Det er ligesom playmakeren i håndbold, og lidt ligesom central midtbane i fodbold. Ham, der er sådan spilstyren og sørger for, at bolden kommer de rigtige steder hen. Hold i det. Åh, så hold dig op, mand. Morgenmadsballoner. Man kan jo godt gå hen og blive lidt sulten af alt det sport og tricks, og Kasper og jeg, vi er jo nogle voksne, sultne mennesker, så derfor så har jeg lavet et trick med mad i. Det er rigtig godt. Ja! Det mangler bare. Genialt. Tak. Smager godt, ikke? Det er jo helt dårligt. Hvem smadrer først to lerduer? Vi kaster dem her op i luften. Vi skal ramme dem med bolden, så rydder taberen op. En aftale? Ja, en aftale. Det er godt. Og Lea, du må også gerne stå og kaste dem op til os. You can come in. I need to get some rest now. Find a place to lay my head down. Ja! Har du den? Ja, Tommy! I need to lay my head now, but if I ever say I'm down. Ja! It. Kasper, det er jo bedste tre, så det sidste afgørende. Er klar? Er du klar? Er du? Ja. Tak. Selv tak. Vi ses. Du rydder og fikser det der. Jeg klarer det. Hej.